Er du klar? Så er jeg klar. Jeg er klar. Hey, hey, hey! Okay, jeg kører lige. Du grint. Du skal ikke grine mig. Du skal ikke grine mig. To sekunder. Sådan lige tredje gang. Ja, okay. Hej alle sammen, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til et super fedt afsnit Pokémon Roblox Brick Bronx. Der var den, næsten. Det er hver eneste gang, du er med til den skjold, så ruder jeg rundt i den i navnet på spillet. Ja, det er i hvert fald noget i den stil. Men velkommen til. Ja, jeg glæder mig meget til i dag. Det er også. I dag der skal vi kæmpe, var det mod hinanden, vi skulle kæmpe? Ja, det tænker jeg, og så er der også sådan noget med, at man kan kæmpe sammen imod to andre. Det tænker jeg også, at der er mulighed. Nice! Så kan vi se, hvor gode vi er til det også. Så, det gør vi da bare. Så hvordan kommer vi i gang med det her? Jeg tænker, vi starter med at kæmpe mod en anden. Tænker du ikke det? Jo, fordi, hvordan får man sat det i gang? Så tror jeg, jeg sætter det lige op. Jeg har lige prøvet det en gang eller to. Jeg trykker lige på dig. Level, der er alle bare i 50. Det tænker jeg sådan, det er fint nok. Så er alle i samme level. Og så stil, det er single, det er fint. Bla bla bla. Rated, det er... det tænker jeg ikke. Det er en lille sjov kamp. Og bum, jeg tænker, det er fint. Send. Sådan, kom nu der... burde du se det requested der. Accept. Yes. Fedt, ja, mand. Jeg er klar. Jeg kan ikke huske, om jeg har valgt, om vi kan have 3 Pokémon'er eller 6 Pokémon'er. Det må vi lige se. Okay, det er 6 Pokémon'er. 6 Pokémon'er, ja. Okay, så er det jo bare dem alle sammen. Og jeg skal selvfølgelig vælge en rækkefølge, ja. Man skal se. Uha, jeg ved ikke. Nå, jeg tror ikke om det her. Ej, jeg vil lige om på dem her. Sådan Jeg gør bare sådan her. Det er kun gå galt. Det er det værste, der kan ske. Ej, så kæmper vi i en garage. Nej, en gyde eller sådan noget. Ja, der er tilfældig baggrund på, så... Og det er en flot Blastoise, du har der. Ja. Bare vent til... jeg ved ikke. Absolut kan den... det ved jeg ikke. Men jeg er klar. Du har også en mega stone, og jeg har aldrig set en mega Blastoise før. Jamen, så glæder jeg dig. Den får ned af en kanon. Jeg elsker, man har været så kreativ. Hvordan kan vi lige lave en ny Blastoise? Ja, bare en ny kanon. Større kanon, simpelthen. Absolut. Har du set Venusaur? Hvordan den ser ud? Ja, det har jeg. Jeg mener, at der har været gym, hvor den var. Det var det der græsgym der med æblet, tror jeg. Lige præcis. Hold da op, det der, det gjorde jo mega naller. Okay, det havde jeg ikke regnet med, at jeg gjorde sådan. Jeg kan ikke helt huske... Okay, hvad er det for en? Det er en fræk en, den her. Siger det bare. Prøv at bruge sådan en der. Earthquake! Nej. Hvorfor dør du ikke, Blastoise? Nej. Hallo, Blastoise. Okay. Jeg finder mig ikke i dine frækheder. Det er da også strengt, at du skal angribe først hver gang, synes jeg. Nej. Den kunne ikke lide vand. Ja. Åh, nej. Det går virkelig dårligt lige nu. Det er en græspunkt. Du får... Jeg tror, jeg har... Den der. Den kører vi med. Det bliver skide godt, det her. Okay. Lad os se. Jeg kan være først, please. Nej. Okay. Endelig kunne jeg få lov til at gå først. Hvad gør vi så her? Vi gør... Det her. Okay. hvad sker der, mand? Steelix. Steelix, din frække bavian. What? Den... Ja. Nej. Ramte på mig åbenbart ikke. Det ved jeg ikke lige, hvorfor. Det kan være, at Steelix er immun. Det kan godt være. Så, Jeg prøver den her stedet, for jeg ved ikke, om det er godt på den. Ja. Det er ikke så godt. Critical, in the minste. It's not very effective. okay. Det bliver ældre med min god kamp, den her. Hold da kæft, mand. Sindssygt det godt. Jeg bliver nødt til... hvad tager vi? Vi tager den her. Sådan. Bum. Jeg tænker ikke lige, Stine, så god måde at bruge den der. Sådan. Så prøver vi den der. Nu ser vi det godt. Ej, så tager du en ny Pokémon. ja. Så lad os se her. Must recharge. Hvad er det for noget? Du skal ikke recharge nu. Kører du godt på et andet tidspunkt, når vi er færdige med kampen? Er det der ikke nogen græspokémon? Det er da en græspokémon. Den træber ild, det ikke er særlig effektiv. Hvad er det for noget? Nej, ej, så skulle jeg da ikke have taget den ud. Åh nej, Steelix.
Og så lad os se her. Sådan. Skal der ikke varme? Du skal da ikke varme min sten, Orm! Nej! Hvordan kunne det være super effektivt? Hvorfor kan den ikke klare det varme, altså? Det forstår jeg heller ikke. Jeg troede godt, stål det var godt mod ild. Men det er det med mig, ikke? Ved du hvad, Steelix? Når du er så dårlig, så er du bare dø, altså. Er du bare dø til den Charizard? Det her finder mig ikke i det. Og det var faktisk meget godt angreb, jeg brugte så. Nej! Yes! Men den skulle bare have lidt tough love, så var det, jeg sagde til den. Du kan bare dø, så slår den din Charizard ud. Jeg skal fandme ikke dø, siger den. Hvad er godt med Steel? Det ved jeg ikke lige. Lad os prøve at vende os over. Den er sikkert mega god, den der. Ej. Så er og lige noget blade. Ej, jeg tager lige den her. Den bliver skide godt, det her. Ej, ja. Ej, den er kun et liv tilbage, jo, ikke? Ej, det var okay. Det var okay. Sådan, så, ja. Så prøver vi lige den der. Det bliver skide godt, men det bliver sindssygt godt, altså. Glæder mig sindssygt meget. Fly, damn it. ja, selvfølgelig. Okay. Du har ikke en megasten til din vindesår endnu? Nej, der har jeg ikke. Au. Gjorde naller, hva'? Det gjorde det der også. Okay, så lad os se. Jeg tror, jeg er for tæv. Den er sej. Ja, det er sur Ilmis. Okay. Nå, Ilmis, jamen det... Så ved jeg godt, hvad jeg spurgte mod den. Jamen, en sur vandmis. Det er de ture vandvis, ja, okay. Ja, den er mega super, prøv at se den. Please ikke, please ikke. Ej, den kunne godt lige blive forbrændt, synes jeg. Så bruger vi den der, ja, det er skide godt, mand. Skal jeg bare slå lige den der kanon ud, sur Ilmis. Den skal den ikke bruge til noget. Afmonterer den kanon nu. Jamen, så kommer den her ud. Nej. Absolut, sådan er så her. Den har jeg også en mega sten til, så om jeg har fået taget den på. Det har jeg ikke. Er den ikke på? Den kommer altså automatisk på, så plejer den ikke? Jo, men jeg har den taget af, fordi at det var sådan, at dengang, hvor jeg faktisk klarede den der battle der, troede jeg, at den der megasten der, jeg kunne bruge den på alle Pokémoner. Så hvis jeg puttede den på Absol, så låste jeg den, og så valgte jeg ikke at tage den på, og så kæmpede den der kamp uden den megasten. Ja, okay. Det var så spild. Ja, det var ikke så godt. Ja, det var ikke så godt. Lad os se her. Jeg brænder lige pelsen af din Absol. Den blev lidt langhåret. Håber det er okay. Okay. Så slipper du for at tage den til frisøren, jo, så. Det er ikke så godt ud. Tag lige den der vindesår ind. Jeg har sur vandmis her. ja, det vil løbe næste gang. Lige se, om du kan noget. Den ser ond ud, den der. Ja, det er den også. Ej, jeg ved ikke. Kan den godt lide, at man varmer pelsen på den? Det tror jeg ikke, den gør. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg er stadig lidt i tvivl med de der elektriske Pokémoner. Man prøver lige at varme den lidt. Den var ikke, imponeret. Lad os se her. Så. Sådan. No. Nej, du må da ikke grave dig ned. Hvad vil du ind? Okay. Two can play that game. Nej, du fik lov først. Nej, jeg vil grave mig ned før dig. Det kan jeg godt have set. Okay, ja. Så prøver vi den her. Okay. Kan den lige stå? Jeg tror ikke, den kan, men lad os lige se. Den hader stød, faktisk. Hvorfor har jeg taget den her ud? Det var mega dårligt tænkt. Mega dumt, det der. Flinched, det kan vi lige. Nej. Kan du gør lige det igen? Jeg prøver lige at bruge den der. Lad os prøve at se. Okay. Lad os se. Sådan der. Boom. Ej, det er dumt, det der. Nu sidder folk derude avoided. Sådan, nej. Ninja. Ninja, bliv ved. Bare bliv ved. Det er skide godt, det der. Gør det godt. Ej, det må man give dig. Sådan. Nej. Kom nu. Du til et eller andet elektro. Det er fandme en god Pokémon, du har der, vil jeg sige. Jamen, det er skidt i hvert fald. Konge Pokémon, den der, vil jeg sige. Mega Evolve. Er det, fordi du har en megasten, eller hvordan? Jeg ved ikke, den gør bare det der, når den vinder en kamp, så bliver den bare sådan Ash Green Ninja i stedet for. Hvordan? Det vil jeg sige. Nå. Okay. Lad os se. Vi prøver den der. Au. Yes, man! Sådan! Jeg har været enig nu. Kom der, Steelix. Ud med dig. Steelix, okay, du gør det godt, min ven. Du gør det godt. Som du lige noget stål. Au. Nej. Nej. Hvad er det for en comeback, mand? Jeg troede godt nok, jeg ville tabe den her.
Jamen, i starten så det low noget for mig, men nej. Det er ej, det er ikke pænt, det der står over dit hoved der. Det er grimt. Nå, men hvad tænker du skal nu? Er det endnu en enkelt kamp, eller skal vi prøve at tage sådan en dobbeltkamp der? Lad os prøve at tage en dobbeltkamp. Det kunne også være sjovt. Okay, lad os lige se. Så tror jeg, man skal... hvordan er det nu? Jeg kan ikke huske. Så tror jeg, man skal herover host. Skal jeg bare host? Ja, du gør det bare. Du har styr på det okay, der. Okay. Random, yes. Okay, så prøv at join det spil, hvor jeg er i. Ja, det er den nederste der. Oh, yes, og så burde du kunne gå over på den anden side. Det håber jeg i hvert fald. Jeg ved ikke lige, hvordan man går på den anden side. Det kan være, når jeg kommer anden ind. Okay, vi kom. Prøver. Flere ind, tak. Nå, her er noget måske. Group, valg group. Der kom en anden en dernede. Over på den anden side, over på den anden side. Nej! Jeg vil gerne. Nå, så kan det være, at vi, så er vi bare mod hinanden. Det er også fint nok. Jamen, det er også fint. Så mangler man bare en til, før vi starter. Det er sådan et øv. Vi aftaler lige, vi nakker din teammate først, ikke? Så kan vi... Jo. Vi nakker de andre teammates først. Nej, vi nakker din teammate først. Nå, ja. Vent, hvad? Nej, så gik han. Hvad er det, hvad er det for noget? Vi kan join dem nederne. Vi join dem nederne. Jamen, så kan vi komme ind og spille med sammen. Join. Så tryk leave dernede, og så join. Du skal lige leave den, du er i. Ej, dammit, så mangler vi en. Ej, hvad er det for noget? Det skal bare, det er bare op ad bak. Der kom en der. Sådan, lækker. Okay. Ready. Sådan. Nej. Kom så, venner. Jeg er sammen med Dan. Du er sammen med Pro Paul. Allerede der har du en lille fordel, når du spiller med en pro. Ja. Jeg håber i hvert fald. Jeg håber. Åh, nej. Ej, hvad ser det? Ej, jeg har ikke to briller på, man. Det er sindssygt godt. Okay. Man kan vælge tre Pokémon. Den der... Den der... Og... Den der. Jeg prøver... så den der. Ja, det bliver godt, det her. Nå, jeg kan også se min medhjælpers ting der. Nå, hvis han også tager sådan en, så kan det være, jeg skulle tage en anden en. Den der måske. Hvad er Lucario? Ved du, hvad det er for en? Nej, ingen idé. Okay, jeg vil gerne have en Lucario. Så. Den er flot. Okay. Er det sådan en hund? Legendarisk hund? Jeg ved ikke, om... Så... Nej, der er Blastoise! Ja. Så ser jeg... Fyfos! Okay. Oh. Nej! Dan! Hvad? Nej! Dan, hvad laver du, mand? Hvad gør du? Ja, det er sindssygt dårlig stil, det der, Dan. Det kan jeg ikke være bekendt i hvert fald. Nej, ja. Det er godt nok ikke godt. Nå, nu kommer der en ny en der. Nu kommer der en ny en. Jeg har Ninja Kid TDM. Det bliver godt nu. Der er stadig kron på min side. Ja, det er bare mig, som styrer den nu, så jeg kan ikke trykke start, før ham og den anden han også lige trykker start. Pro Paul, ja. Hallo. Pro Paul, kom lige. Ham der. Nej. Ej. Det var at vende 100 år på dem. Ej, ham der Dennis Daly, han har en smølfetaske. Jeg vil også have en smølfetaske. Må jeg lige se den der smølfetaske der? Jeg har ikke engang set, der er jo smart. Kan man få dem, eller? Nej, så gik han. Hvad er det for noget? Pro Paul er eddermem. Skal vi kan... Der er en i den nederste dernede. Ja, men så er det bare sådan lidt, den i den nederste skal jo gå op. Vi kan jo ikke sådan bare trække ham op. Nej, så skal vi join ham, men jamen, så mangler vi jo stadigvæk en. Ej, nu får du her. Ej, hvad er det for noget? Nå, der kom Ninja Kid tilbage der. Hvis vi går af den her, så kan vi prøve at gå i den nederne, og så kommer ham der Ninja Kid nok med, måske. Ja, okay. Tænker jeg, at vi... Og så tryk den nederne. Bum. Cancel. Join. Sådan. Join. Bum. Join. Okay. Nej. Hvorfor kan jeg aldrig komme på hold med dig? Ja. Ninja Kid, nu må jeg gerne... Nej, nu er det ikke... Come on. Gud. Seriøst, hvad er det her for noget? Nej, ja, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Ellers så kæmper vi bare mod hinanden igen. Ja, det tænker jeg. Jeg tænker, det er det, vi gør, fordi... Det her, det er sagde nemme nogle amatører. Skal vi ikke? Jeg tror lige, jeg finder nogle nye Pokémon, jeg kan tage med. Jamen, lad mig lige se, om jeg også kan variere lidt, så. Jeg skal have nogle rigtig gode Pokémons med, fordi dem, jeg havde før, de var slet ikke gode nok. De vandt ikke godt nok. Man kan jo sådan set tage alle de Pokémon, man vil. Eller vælge stort set alle Pokémon, fordi de kommer i samme level. Lad os lige se her.
Lad os se. Prøv at se den ud. Så kunne jeg godt tænke mig den her. Og i stedet for den der, så skal vi have den der. Er det rigtig godt for dig? Du kan bare rigtig forstå, hvad jeg siger her, hva'? Ja, jeg ved nøjagtigt, hvad du tager. Nøjagtigt, hvad du tager. Ja, men det tænker jeg nok, du vil, ja. Den her, den ved jeg ikke, om man kunne den der. Og det her, er det et godt hold? Ej, det er sindssygt godt hold, det her. Men burde jeg? Det kan også være sjovt at have den her med. Det er mega sjovt at have den her med. Okay, jeg er klar. Ja, okay, det er lidt sats. Jeg tager den her. Det kan kun gå galt. Det kan kun gå galt. Skal okay. Bare starte den her? Ja, bare gør det. Okay, og... La-di-da-di-da. Yes, det er fint. Han, bum. Request, sådan der, accept. Åh, yeah. Dejligt. Åh, ja, jeg er klar til at bælge. Det er meget lækkert, at de alle sammen bliver level 50. Ja, det, man kan også gøre dem i 100 eller i level 5. Det er sådan lidt. Nice. Okay, jeg gør mig sådan her. Sådan der, og... Ready. Om på dem der. Jeg vil ikke kan bytte om på dem, når de er nede i baren, fordi så hopper de bare op igen. Agtigt. Ja. Men ja. Ja, jeg er klar. Last one, hvad har jeg så til den første? Jeg har en lille hat på. Nej, det er vand-pokémon. Lad os lige se, hvad vi har. Sådan. Smadrer den. Smadrer den. Slaskepude. Smadrer den der. Nej, hvad er det for noget? Nej, sten-pokémon. Det er meget godt. Ja. Nej. Jeg kan mega evolve med den der. Nej, du skal ikke mega evolve nu. Det står der. Det kan jeg så åbenbart ikke. Hvad er det for noget? Nej. Lad os prøve den der. Jeg har ikke prøvet den her så tit, så jeg ved ikke lige, hvad der er en score og dårlig angreb. Men lad os se her. Waterfalls out for den. Ja, det er sådan en super hat, jeg er på. Den her. Ja, en super hat. Ej, så prøver vi at bruge den her nu. Jeg tror faktisk også, at Slow King kan udvikle sig. Kan det? Hvis jeg ikke tager meget fejl. Ja, ej, lad det lige være, at det er første gang, du nogensinde kæmper. Du kan da ikke bare slå den ud på den måde. Det... Åh, det kan du godt, mener du. Ja, det mener jeg. Åh, nej. altså, jeg tænker lidt, at Blastoise skal have sin debut. Nej. Jeg brugte et angreb, som gør, at Venusaur angriber tre gange i streg, uden at det kan gøre noget. Ja, jeg elsker den måde, du spiller på lige nu. Jeg vil bare lige komplementere det. Nej, du kan da ikke bare tage den tilbage på den måde. Ja. Ej, det er sat nemme tavle, det der. Jeg håber, din Blastoise bliver forbrændt nu. Oh, her. Please. Ja. Nice. Okay. Jeg håber bare, at du er klar til at få noget vand. Ja, men jeg er helt klar. Jeg er så klar, simpelthen. Nej. For delen af jer. Hvis jeg skulle have brugt noget earthquake i sådan her. Ej, hvor den sød. Ej, det kan sgu da ikke. Hvorfor giver det så meget damage? Det forstår jeg ikke. Nå. Det. Ja. Så bider jeg dig. Nu bider jeg dig i kanonen. Siger det bare. Nej. Du undgik angrebet, det er ikke godt. Ja, det er rigtig god til, åbenbart. Lad os se, om du lige der. Det burde jeg elske, det der. Ej, dammit. Du mangler lige et liv, cirka. Ej, hvad sker der med den blast? Du snyder! Den mister ikke liv. nej, jeg glemte at mega evolve min blastøjt. Ja, lad være med det, det er fint. Lad os se, om du lige ligner et bid. Det kunne den så godt. Jeg prøver den der. Det bliver skide godt. Jeg glæder mig som et lille barn til den laver det angreb. Den her. Sådan. Nej. Kom så, Ditto. Du kan godt. Okay. Det giver mig tid til at kunne gøre transformering. Nej, det gjorde det ikke. Au. Det gjorde det der. Okay. Det er tarveligt, det der. Har du fået noget angreb? Du har dæk, du har fly, du har... Okay. Det er godt at vide. Du skal da ikke bruge Dragon Claw. Nej! Finder mig ikke i det, jeg brænder vingerne af dig nu. Nej, det håber jeg ikke. Okay. Lad os se, om du kan lide noget... Det kan du bruge... Nej, du kan ikke bruge Transform igen. Nej, det kan jeg ikke. Desværre. Det kunne altid være nice. Ja, det kunne være ret nice, hvis lige kunne det. Altså, kan jeg nu? Vi kunne jo godt lige prøve det her. Åh nej. Hvad gør han nu? Han smider en Steelix ud. Ja. Au for den. Hvad gør jeg? Okay, prøv den her.
Dragon Claw. Please. Den var ikke så god. Ej, dammit. Ej. Det var heller ikke så godt i hvert fald. Men lad os se her. Okay. Det der, det er lige mig. Det gør det, hvor jeg er der. Skal jeg ikke bruge Hyper Beam? Jo da. Det var ikke særlig effektivt, men det var der. Au. Nej, det tog. No. Ses, det er du. Okay. Hvad var godt imod Steelix? Det kan jeg ikke huske. Charizard, prøv en lege. Den hader. Altså. Den hader simpelthen at få varme på sig. Tror jeg nok. Ja, det den gjorde. Altså, nej, det gør den ikke. Ej, du skal ikke varme den jo. Jo. Ja. Ej, jeg skulle have taget en anden Pokémon. Den smelter hele varmen. Ja, lad os se. Altså, kan jeg få lov at bruge den her? Jeg synes, du angreb først sidst, så burde jeg få lov den her gang. Ej, hvad er det for noget? Ja, men jeg håber jeg lidt på at vinde den her gang. Ja, jeg kan godt se, det bærer hen af lige nu. En Alakazam. Jeg ved ikke, om den er god, men prøver vi bare lige. Kan den lige... Physics. Det var faktisk ganske udmærket. Det var faktisk meget godt. Ja, du skal det var lidt ærgerligt for mig. Du skal ikke bruge det der fly, det er ikke godt for dig. Ej jo. Ej, det er fordi jeg er i højderne. Jeg kunne godt lige sende noget af det der op. Tættere derop, synes jeg. Kom der. Ja. Ej, hvad det er for godt. Noget? Det er jo mega snyd. Det er min sidste Pokémon, Torten. Nej. Ild mod ild. Okay, lad os se. Kom der. Mine elsker ild. Okay. Ja. Nej. Critical hit, baby. Nej, og så healer den sig selv. Ja, det er sådan en ting, jeg har givet den på. Leftovers. Rester fra i går, hedder det. Så spiser jeg lige noget mad bagefter. Jeg finder mig ikke i det der. Jamen altså, jeg tænker en lille, kæmpe, afgørende angreb. Nej, hvor er det tarvligt. Du lige smider den store gun bag på ryggen der. Jamen, det skal være en bra finale. Det skal det da. Skal bare skydes fuldstændig i seng. Ja. Ej, avoid det, du angriber. Nej, det gør jeg ikke, du angriber bare først. Ja, det der, avoid. Ej, no. Nej, dammit. Tordenskjold vand. Ja. Jeg vandt. Prøv lige at stå her, sådan her. Okay. Nu står der winner med mig næsten. Ja. Det var meget sjovt, faktisk. Det var meget sjovt, ja. Ja. Skal vi ikke sige sådan, at... Hvis folk derude godt kunne tænke sig at se, hvem der vinder, så nu står den 1-1. Hvis I vil se, hvem der vinder, så kan I meget nemt sige det til os ved at sige, at vi skal lave et nyt battle-afsnit. Det kunne være interessant. Det kunne det. Bare smid et like og en kommentar, så ved vi ligesom, I godt vil se os to tosser kæmpe igen. Det skal nok blive rigtig godt. Det skal det nok, ja. Ja. Men det var sjovt at prøve i hvert fald. Det var det. Så tak for kampen, Tornhjort. Jamen, i lige måde. Så jeg ved ikke med dig, men jeg vil runde min episode af lige her. Jamen, det tænker jeg også, jeg vil. Jeg tænker ikke, der er meget mere, jeg kan nå. Ja. Jeg sagde goddag. Vil du sige farvel? Ja, det vil jeg gerne. Nu skal jeg gøre mig klar. Okay. Hvis I vil lide afsnittet, så må jeg meget gerne smide et like. Kunne ikke lige smide et dislike. Udover det, så har det været en fornøjelse at underholde jer for både vores begge to. Og ja... Det jeg har ikke meget andet at sige. Smid en kommentar ned. Yes. Og vi ses i dagens afsnit. Hej.